Søren har lige monteret en varmepumpe, men fatter ikke, hvorfor den drypper som en frostsprængt vanddunk. Chef, den går ikke. Jeg er en haj til gasanlæg, men den varmepumpe driller mig, siger Søren. Måske skulle jeg få Peter til at kigge på den varmepumpe. Han er jo specialist. Søren siger, ja, men jeg vil jo også gerne lære det. Vi finder et kursus til dig på amokurs.dk, siger chefen. God idé, søg på varmepumper. Sådan, efter amokurset er det en smal sag for Søren at aflevere varmepumpen til en glad kunde. Det er nemt at finde det kursus, du har brug for på amokurs.dk.